En gang til. Verið hjertalega velkommen til Sundvolden. Hej alle sammen. Velkommen til Sundvolden. Støj. Velkommen til Sundvolden og Epinutrix. Velkommen. Velkommen. Sundvolden, enten det er i kveld, i morgen eller søndag, skal tenke dette er søren meg den beste konferansen jeg har vært på noen gang, og stå tilbake neste år. Og neste år, folkens, har vi hårete mål. Han er full av gode ideer, og noen ikke gode ideer. De som er gode, de har vi brukt, så Stein Flåterud skal ha æren av mye av det bra som har skjedd her på Sundvolden. Tusen takk, Stein. Det er veldig rart å være her i år. Nå har vi en ny en som har tatt roret, og hun har gjort en strålende jobb. Litt mindre irriterende med bjella enn det jeg sannsynligvis er. Men jeg er glad. Flytende vitaminer. Vi har en merkevarig. Hallo alle sammen. Jeg hedder Lene Hansson, og jeg er fra Danmark. Jeg håber, I forstår mig. Årsagen til, at jeg er her i dag, det skyldes læge og forsker Sverre Påske, som har udviklet en serie af 100% naturlige kosttilskud, baseret på en svamp, han kalder for Medis. Jeg traf Sverre tilbage i 2001 i Oslo. Der havde jeg Borrelia. Jeg var blevet bidt af en skovflåt og var vældig syg. Kuren i Danmark hed antibiotika. Det nægtede jeg at tage. Jeg ville hellere gå naturens vej, og Sverre lærte mig at styrke immunsystemet naturligt med denne her sup, han kalder for Medis. Medis er en kultur af 5 forskellige svampesupper. I dag, 20 år senere, har han udviklet en hel serie af kosttilskud, baseret på 100% rene urter og varer, som mest stammer her fra Norge. I kan komme ud og kigge på standen. Kommer føl, kommer duft, kommer smag, og ikke mindst se de her urter, som er koldpresset, og nu danner et komplet kosttilskudssystem, som vi anvender. Det er det størst sælgende produkt i Danmark, vi har. Vi anvender det mest til terapeuter, som også arbejder med tester ved siden af. Derfor så står vi også med en Cell-Wellbeing epigenetisk håranalyse, som jeg er chef for i hele Norden. Og I er velkommen til at komme ud og se, hvad det indebærer at få lavet en epigenetisk test. Her ser vi den sup, som jeg fik dengang. Den kan man købe som et enkelt produkt, men den ligger også i alle Epinutrix-produkter. Og i jeres mappe har I et fint spørgeskema med spørgsmål, som I kan besvare, komme ud og være med i en konkurrence om at vinde produkter. Så the ladies in red, vi ønsker jer velkommen ud til standen, så skal vi nok give jer en god oplevelse for alle sanser. Tak for os. Okay. Istället för att bruka mediciner. Ja, er det på lang tid? Ja, precis. Så nu får du följa det här så gott du kan. Ja. Ikke? Ja. Ja. Starten